Klokken den er nu 14. Vi har været op og slappet lidt af. Fået lidt at spise. Kommet os over morgenturens strabasser. Ja, det var noget af en omgang. Og nu er vi kommet ned til det samme stræk igen her. Simpelthen for at prøve at tage lidt revanche. Noget vi faktisk selv ikke har sagt til kameraet, det var, at du havde faktisk fat i en grillse lige herude. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvor vi står. Ja. Det er fuldstændig glemt at nævne. Ja, du havde den på i hvad, sådan 5 sekunder eller sådan noget? Ja, der var lige et eller andet, der hapsede lige derude. Ja. Ikke nogen vild fight, men den var lige på og så af igen. Ja. Og vi ser dem også hoppe her. Altså, der er virkelig mange fisk, der hopper faktisk. Ja, det er mega fedt at se. De giver virkelig blod på tanden for at gløbe på. Helt sikkert. Der er kommet lidt mere vand i elven her bagved. Ikke meget, men lidt. Og så tager vi ellers bare strækket opad. Ja. Ser, hvad der sker. Om der er laks. Vi krydser fingre. Lad os komme i gang. Som den aftale, vi nu havde, jeg havde fået den der 55-60 cm laks på land, og så bytter vi rundt igen. Så Søren kom faktisk op foran at gå, og vi tog det samme træk endnu en gang. Og vi havde lige spist noget frokost, så det havde fået noget ro hernede i et par timer i hvert fald. Det træk Søren han tager, der mærker vi ingenting, og vi kommer faktisk helt op poolen tæt på, hvor vi ikke kan fiske længere. Hvorefter jeg egentlig bare sætter mig ned på en sten for at slappe lidt af. Så mens jeg sad på stenen deroppe i det øverste af poolen, så ser jeg så en fisk vende med ryggen i overfladen. Og det virker til at være en okay fisk. Så jeg får hurtigt lige tændt GoPro lige til det her kast. Jeg kunne ligge fint, mens jeg sad ned, som jeg gør her. Og ja, ud af det blå, så kan jeg bare mærke, okay, der var noget, der tog min spænder der, og så gik helvedes ellers løs. Fisk! Så tog fanden ved den fisk, og så skulle den bare afsted. Nøj! Hvor sindssygt, mand! Ej, den her, den må for guds skyld ikke gå i stenene, mand. Jeg sad nede på stenen, mens jeg kastede. Jeg skal ikke have den her til at gå ned i nogen sten. Ja, det er fint. Jeg sad egentlig op på stenen og slappede lidt af, da der lige var noget op og plaske ude foran mig. Og så kigger jeg lidt på, hvordan får jeg lagt kastet, så den svinger lige foran snuden på det der, det var ikke den fisk. Hvis det var, så sidder den i hvert fald fat om med sten. Ej, den kommer op her. Super. Ej, jeg er så nervøs for, at den skal gå ned i en sten. Se stangen her, det er max presset det her. Der er så mange store sten lige nede foran, hvor den kan sætte sig. Så jeg prøver at holde den nogenlunde fri, men man kan slet ikke. Altså, man kan jo ikke gøre noget. Nej, hvor er det her sindssygt. Min arm. Min arm, den kramper. Ja. Nej, den er stadigvæk. Gud. Ja, den var lige forbi en sten. Ej, og den svømmer opad nu. Hold kæft, hvor er den stærk. Det er ikke små kræfter, der ligger der. Jeg bruger helt seriøst. Jeg lægger min kropsvægt i, når jeg går tilbage her. Nej. Ikke over på den side af stenen. Ej, hvor holder jeg en stramt ind. Ej, nu kommer der sten dernede også. Det her, det er ikke godt, Søren. Jeg fik den lige til at gå udenom. Ved at holde på spolen. Ja, men jeg tror, det er fordi, at den er viklet rundt om halen. Måske sidder den her i halen, faktisk. Ja. Jeg synes, det ligner lidt, at... Ja, måske er den viklet, det finder vi ud af. Men det var derfor, at det går så meget amok, som det gør lige nu. Nej, jeg kan ikke. Har du den? Ja. Den sad i fedtfinden dernede, som I kan se. Det var slet ikke meningen. Jeg så bare en fisk vente derude, lagde et kast, og så sætte ellers skralabang. Men det er også en del af gamet, det her. Nogle gange så kan man være uheldig, og de er fejlkroget. Den skal... Skulle jeg vride den igen? Nå, ja. Fejlkrogning, men det jeg sad... Altså, hvilket scenarie det hele sådan skete i. Jeg sad bare på stenen, chillede, hyggede. Så lige en fisk op på dem, kastede over, så formåede jeg så at fejlkroge den i stedet for. Ingen ved jo, om den er gået efter spænderen og så har slået forkert ud, men stadigvæk fed oplevelse. Bicepsene blev der testet i hvert fald, det er helt sikkert. Efter den vilde fight, hvor Anders blev rykket godt rundt af laksen, var vi totalt mættet af indtryk. Derfor gik vi tilbage til hytten, hvor Tour de France blev set på storskærm sammen med et glas rødvin. Fiskehistorierne fra dagen blev delt, og en lækker aftensmad blev nyt i hinandens selskab. Efterfølgende blev det til et enkelt træk ved poolen, hvor Per lige skulle vise, hvordan man gjorde med spændestangen. Og til trods for nærmest umenneskelige evner med stangen samt rimelig optimal påklædning, blev det overraskende nok ikke til flere fisk denne aften.
Vi er lige vågnet her på dag 3 ved Gaula i Norge sammen med spægutterne. Vi er ved at pakke bilen, fordi nu skal vi nemlig ud og se noget nyt vand. De sidste 2 dage, der har vi fisket på det samme stræk hernede, og egentlig rendt ind i ret gode fisk. Anders han havde mistet fisk og fået fisk. Og, du har fået din store basse dernede også. Så, ja. Og så en lille grillse også, og lidt mistet fisk også. Så nu skal vi ud på noget nyt vand, som sagt. Vi skal ud der, hvor at Smedgaard han har rendt i går. Jeg tror også fluegutterne har været over det, faktisk. Ja. Så vi tager egentlig spændestangen med. Det bliver noget andet vand, det bliver noget smukkere natur, vi også kommer hen til. Det bliver rigtig fedt at se i hvert fald. Ja, lige præcis. Så vi skal egentlig bare lige have lagt tingene i bilen her. Vi tager Pers lille bil. Og så, The Wagon. Og så skal vi se, om der gemmer sig en laks. Så vi ses dernede. Wow, det ser altså virkelig godt ud det her. Vi er lige kommet ned til det nye stræk her. Og her, altså vi har det hele for os selv her, Anders og jeg. Og lige herude, der er der en ret stor rende over på den anden side. Og så længere nede har vi nogle stryg, og så en pool igen. Og det er sådan det område, vi skal koncentrere os om her. Og det ser mega godt ud. Vi har aldrig fisket det før, vi har aldrig været her før. Så det der med at komme ud og udforske lidt nyt vand her, det er super, super spændende. Så vi fortsætter med spændestængerne, kører nedover, kommer primært til at fiske nedstrøms, og så fisker simpelthen tværstrøms over og lad den svinge ind spænderen. Se om der står en laks. Torben han var nede i går, fik 2 laks om morgenen. Så forhåbningerne er der en lille smule høje i hvert fald. Det bliver fandme fedt. Vi har godt med mad med, og ellers så ligger der en krankrom oppe i Pers bil, har vi fundet ud af. Så drikker vi ned, hvis vi ikke fanger noget i hvert fald. Men må ikke det giver fisk. Nå, der var i hvert fald fisk, men den er ikke stor. Men lad os da lige se, hvad det her det er. Det kunne godt være en lille havørred måske, eller en form for bækørred. Ja, hvad filan er det? Ej, hvor er det en smuk bækørred. Hold da op. Nej, hvor er den smuk. Prøv lige se. Den har lige de røde prikker hernede, men det var da en fin begyndelse på det nye stræk med sådan en fisk her. Bum. Der er bare hamret til FC-spinderen. Nå shit, det havde jeg ikke lige regnet med. Den huggede jo mega tæt på, den er stået foran stenen derude. Der var lige de her 2 sten, som kunne være lidt interessant at gå op til, tænkte jeg. Sådan han går faktisk et rimelig godt stykke længere nedad. Men det var sgu da, det var det hele værd i hvert fald. Ej, hvor er den smuk. Så er vi ligesom i gang. Ja, Anders? Anders? Ja, sådan Søren! Så er der fisk, Den er en grillse, den er ikke stor. Men den går bare ned nu her. Fedt. Ja. Det trænger jeg godt nok til. Den er ikke kæmpe, men den er der. Og så i det her strømvand her. Det er fandme fedt. Sådan, mand! Den er ikke kæmpe. Sådan, Søren! Fuck, hvor nice, mand. Kæft, hvor nice. Jeg trækker den lige herned. Eller hvad? Fast? Nej. Nå, den der. Herinde virker det fint. Skal jeg hoppe ned og lande den? Ja. Jeg tror ikke, den er færdig nu, men prøv lige. Fedt, mand! Den tog lige i strømmen derhen. Ja. Fuck, hvor nice. Det gav lidt adrenalin. Ja, det gjorde det godt nok. Fedt. Men jeg mærkede det ikke. Jeg så en blank side. Ja. Og så spændte jeg op. Og så var den der. Klasse, mand. Ja. Det kunne den ikke lide. Ej, så fik GoPro lige endnu en tur. Hold kæft, mand. Det kom ud for lidt af hver. Så. Ja. Så er det godt. Lad os lige hoppe herind. Ja, for satan.
Ui. Fedt, mand. Ej, den er ikke helt lille. Nej, det skulle da sådan noget... Heller ikke helt stor. 60'er-værk. Jeg finder lige kameraet. Ja. Den er bare taget. Ej, men den sidder Den godt. gule sorte. Jeg tør ikke tænke på, hvor mange fisk den spændende efterhånden har på samme video. Nej, det kan noget. Ja. Både i Danmark og i Norge. Ja. Og det er jo fristen, her. Ja, det er kanon, det der. Fantastisk fisk. Den skulle afsted der. Jamen, Det var det, vi lige... det var det, vi lige vi tænkte. Ej, nu laver vi lige noget lækker slow motion. Helt hernede fra, ikke? Men, ja. Den kunne komme lige her. Ja. Det må jeg så lige forestille jer derude. Ja, det må jeg sådan lige forestille jer. Med lækker cinematisk musik, og så lige en slow-mo hernede frem. Ja. Nå, men fuck det. Altså, Vi fik nogle fine billeder. det fik en fin billede, og prøv at høre, Anders, det bedste af poolen, det er næsten stadig... Det er stadig jeg tilgængeligt er ufisket. Jeg er spændt. Det er din tur nu. Fedt, mand. Det var dejligt. Tillykke med den for dævlen da. Tak. Klasse. Hold kæft, mand. så Det på det kører nye bare. stræk. Det kører bare. Efter alt den regn, der bare hamrer ned igennem natten, så stod vi op til et syn, der var ret kærkommen. Fordi vi kiggede ud over elven, og vi kunne godt se, at der var sket lidt dernede. Ikke voldsomt meget, men der var en forskel fra de foregående dage. Vi fik bevæget os ned til poolen, som vi har fisket de første 2 dage. Og ja, forholdene de var med os. Vi havde Per med os, som vi lige lod kaste lidt med fluen, inden vi sådan rigtig begyndte at fiske med spænd, i håb om, at Per han lige kunne overliste en med fluestangen. Det er altså bare spændende lige nu, Per. Det er jo sådan noget, når der er, man er heroppe, og der kommer en vandstigning, så ved man bare, at så er ligesom om der er rykket rundt på det hele. Når man kigger ud, så kan man tydeligt se, at der er kommet mere vand. Det er der bare hen over natten. Det er der. Ja. Det er der helt klart. Så de har flyttet rundt på sig nu, og forhåbentlig er der kommet nogle nye til. Nu starter vi lige med fluen, se om du kan knappe en. Du var heldig at få en i går på fluen. Jeg vidste ikke, om man kan kalde det held, men... En god rutineret. Nej, jeg fik en. Det er en fin laks, eller hvad? Yes! Der har vi ham! Nej, jeg fik en. Ja, det var dejligt. klasse. Det var dejligt. Det var virkelig dejligt. Du har drømt om den der Sunray Shadow der. Ja, men det var fordi, jeg kom til at tænke på, her da jeg vågnede der, at i går der fiskede jeg jo med Francis. Så tænkte jeg, nu skal de lige prøve at have den her med lidt vægt på. I hvert fald som den første, man kan kalde det en appetizer til dem, ikke? Så får de Francisen bagefter, hvis det ikke virker. Ja. Jamen, det bliver spændende at få lagt de første par kast. Elven, den ser mega fed ud. Først Per over med fluen, så bagefter, så tager Søren og jeg et træk med en spænder. Så ser vi ellers, hvad der gemmer sig derude. Jamen, så vil jeg jo lige prøve hen over i poolen, ikke? Og som I kan se, så snæver elven sig ind her. Og det gør bare, at det er så et sted, hvor der altid er fisk. Om man kan få dem i tale, det er så en anden ting. Og jeg prøver egentlig bare lige med skydehovedet ude her. Så får den egentlig bare lige lidt længere, og så smider jeg den egentlig bare på tværs. Og følger den nedad. Og fisker det af på den måde. Det er sådan lidt en mærkelig måde at fiske på, men det giver jo fisk, så... Eller har givet fisk. Desværre for Per også, så ventede laksen lidt med at klappe på fluen på kameraet nu i hvert fald. Men så var det ellers at få fundet spændestang frem. Vi bevægede os ned i bunden af strækket, hvorefter at, vi fik sat spænderen på, frisk line og det hele. Altså, vi stod bare og kiggede ud på det stræk her, og så tænkte vi bare, altså, det er nu. Det er nu, at drømmen den muligvis kan gå i opfyldelse, fordi vi har fået mere vand, elven er steget, og der er muligvis kommet friske til osv. Det var i hvert fald det var med en spænding i maven, som i hvert fald godt kan sammenlignes med den første dag, vi havde, hvor Søren tog sit allerførste træk. Fordi der vidste vi bare, at det var friske fisk, der stod, og der er ikke nogen fisket på dem i lang tid. Det
det var den følelse, der også var i maven, der begyndte at gå heroppe af. Og efter at have mistet den store blanke, så var drømmen om den helt store, den var der stadigvæk. Jeg var så heldig at få den lidt mindre, men den helt store blanke, de der 90 plus centimeter, den lå altså i baghovedet. Jeg fik stillet mig ned på nogle af stenene og begyndte ellers at bevæge mig opad. Og der skulle kun 10 minutters fiskeri til. Så klapper fisken, som jeg har gået og drømt om så længe hjemme i Danmark. Det var godt nok intenst. Fisk! Fisk! Så var der sgu nap. Det er en god fisk. I hvert fald noget større end den 60'er, jeg har haft på. Den er så voldsomt stærk. Jeg prøver bare at holde den højt, for at den ikke skal være i stenene. Så tag nettet! Nå nej, vi har ikke noget net. For dævlen da. Hvor er det vildt det her. Fedt, Anders. Per, du får lige den her mic på. Fedt, Anders, for satan. Hold da kæft, det er dårlig form. Ja, tak. 1, 2, 3. Den er fin. Ja, det er en god bas, det her. Det er en fin fisk. Ui! Den er god, den skal vi derned med. Hvis den vil nedad, så gå nedad. Ja, det er vanvittigt det her. Det er rigtig fint. Ser ud til at være blank fisk også. Vi har ikke engang nettet hernede længere, har vi? Nej, vi har ikke. Det har Torben i bilen. Oh my god. Jeg siger ikke så meget lige nu, fordi jeg er vældig fokuseret på det her. Det er en rigtig fin fisk. Ja, virkelig fin. Wow. Ja, den kom der. Rundt om. Kommer han ind i... Hvis du kan få den derind. Ja. Der er nogle kræfter bag de fisk. Det er lige starten, den får lige siden til, ikke? Ja. Så... Ja. Jamen, no stress. Det er altså ikke en løs bremse, jeg har lige nu. Mand, det er lige 5 meter på dig der. Ja, hvor er det nervepirrende. Hvor vil jeg gerne have den her fisk. Den er sgu ikke... Nej, den giver sgu ikke op bare lige da. Den er ikke vild med. Heldigvis så ser det ud som om, at 7-9-13, at den krog, den sidder fint. Ja, den sidder i saksen. Det burde ikke gå galt. Det er ikke hængt til dig, det er vigtigt. Det kan jeg sætte mig godt forstå. Ja, kom så. Shit. Så. Sådan! Vi har ham. Sådan! Vi har ham. Ja! Yeah! Sådan. Yeah! Vi har ham. Stærkt, Anders. Hvor den flot, mand! Nej, hvor den flot! Det var en drøm, der lige gik i opfyldelse. Wow. Fuck, det er fedt, mand. Wow. Hvilket dyr i dag. Altså, Smukke, de er. Man bliver så betaget af dem. Evigt taknemmelig for den her oplevelse. Shit. Ja.
hænderne de ryster nærmest stadig en smule. Det er jo derfor, at vi kom op. Det er jo for at få sådan en oplevelse som det her. Ja. Der må vi jo bare sige, at vi har sgu ramt den lige i røven. Altså, vi var jo ved at I var ved at have fisket den her pool død, ikke? Og så får vi vand. Ja. Altså, det kan ikke være ret meget mere heldigt. Det er ikke hverdagsting, det vi oplever lige nu. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nej. Det er det virkelig ikke. Altså, der skal nogle ture til for at opleve sådan en tur, men det skal vi ikke klage over. Vi klager bestemt ikke. Det er fuldstændig magisk, det er jo fedt det her. til dig. Og så efter du mistede den anden der, ikke? Ja, lige præcis. Så det er bare forløsning. Yes. Hold kæft, mand! Try going to airport like this, you know? I'm sorry, it was not. Yeah, no, it was not. Yeah, I'm sorry. Yeah, okay, I have it in the neck. Yeah.